en kæmpe ære for mig, når så lige nogen der spurgte, om jeg ville komme herop. Det er virkelig det er stort, fordi for mig er sådan nogle ting, som I præsenterer her i dag, det er meget personligt for mig, men for jer, der har lavet det her. Det er jo nogle personlige ting, vi kan se, og det synes jeg, det er stort, at man ligesom byder ind med noget personligt, og det giver også det gør mig glad at se, fordi som Selina siger, jeg arbejder, det siger hun ikke, men jeg arbejder med mennesker, men det som Selina siger, man hører meget den negative side. Men hvad kan kunst og kultur, som I har budt ind med i dag? Det kan altså rigtig, rigtig mange ting. Jeg har haft næsen lidt nede i jer. Jeg har ikke nået at lytte lidt til Svends ting deroppe på væggen. Det er godt, det ved jeg næsten på forhånd. Men jeg har rundt og læst lidt og kigget lidt på de tingene der. Jeg synes, det er super godt, det I har produceret. Men jeg kunne godt tænke mig at dele lidt om, hvordan jeg synes, at kunst og kultur kan være med til at lave en vej til mennesker, så man kan få succes. Det er jo en måde, at ligesom, som jeg ser det på, at man kan finde pauser og stimulere sin kreativitet. Så synes jeg også, at den her kunst, male, tegne, skrive, kan være med til at bane en vej og bygge en bro til at kunne forstå ADHD bedre. Ikke kun for kunstneren, men også for os, der står og kigger på. Fordi i mit arbejde med mennesker har jeg jo kunnet se, hvad der sker for kunstneren, brugeren, der lige pludselig finder ro ved at sidde og tegne, male, skrive, gøre noget. Det har virkelig været en øjenåbner for mig. Kunst og kultur, det går meget længere ud over end bare udstillinger, teaterstykker. Kæmpe store malerier på milliondyre lærreder og kæmpe skulpturer. Det giver en måde, kunstneren en mulighed for at trække sig tilbage fra travlheden, reflektere og lade tankerne flyde frit. Det hjælper med at skabe en følelse af indre ro, som jeg oplever det, når jeg står ved siden af, og forbedrer fokusen, eller giver evne til at fokusere på de udfordringer, man måske har. En af de her smukke ting med kunst og kultur er også, at det er inkluderende, og det er åbent for alle. Alle kan være med her. Alle har noget at byde ind med. Man behøver ikke at være professionel kunstner, eller for at kunne nyde de her terapeutiske, berigende aspekter, som de mange kloge mennesker siger. Man kan bare kigge ned og se, hvilken ro det giver for mennesker. Det kan være en simpel tegning, det kan være dans, musik, skrivning, malerier, det kan være alt muligt. Den bredere alsidighed, der gør det muligt for os alle sammen at finde en form for kreativitet, der passer til den enkelte. Det enkelte individ. For eksempel så glæder jeg mig rigtig meget til at høre, for der er nogen, der vil sige noget omkring de fine ting, der er lavet. For hvad en ting er, hvad beskueren ser, noget helt andet er, hvad kunstneren I ser, når I laver det. Det glæder jeg mig faktisk til at høre lidt om. Og så er der også den her med, at som jeg sagde før, at det giver en måde, at man bremser tankemyldret, når man står ved siden af og ser. Så ser jeg jo igen, som jeg sagde før, den her ro, der kommer frem hos mennesker. Det bremser den her konstante strøm af tanker og impulser. En opbremsning, som giver ro til den enkelte. Det giver mulighed for at kanalisere noget energi og noget videnskab ned i det, man sidder og arbejder med. Smukke digte, fly, tanks, kreative billeder på væggen. Og det Svend, han har hængende her, dem har jeg ikke hørt, men jeg har jo læst noget af det, så der er jo noget i det. Noget rigtig godt. Men vigtigst af alt, så står man jo lige pludselig med noget i hånden, når man har så og lavet det her som kunst. Man har noget udstillet. Man har noget at byde på, noget at byde ind med. Det ser jeg, hvor meget det kan betyde for mennesker. Lige pludselig, så har man noget. Man har fået noget livsindhold, man har fået noget livskvalitet, og noget, man faktisk kan vise andre. Det er stort. Det gør det rigtig, rigtig godt. Så for mig er kunst og kultur, så spiller det en vigtig rolle i vores velvære, den personlige udvikling. Det er en investering i trivsel og et værktøj til at forstå og omfavne den enkeltes måde at opleve verden på. Så vi skal huske på, at alle, og det er alle mennesker, har et potentiale til at blomstre.
her igennem kunst og kultur, uanset hvilke udfordringer man måtte have. Så lad os tage den her mulighed for at udforske kreativiteten og finde vejen til succes, men også til indre ro. En ro, som kan være svær at styre, når tankerne bare brager afsted. Det er det, jeg ser, at kunst og kultur kan. Og til allersidst, så vil jeg bare gerne sige tak, fordi jeg måtte komme herop. Og jeg glæder mig rigtig meget til at høre mere om de forskellige ting, der er lavet.